Kom så. Juhu, jeg er rigtig sulten. Så er der restaurant. Ej, hvor er det lækkert. Nam, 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 nam. Så nu kan jeg ikke have mere. Det får skraldespanden. 3, 2, 1. Kobe! Jeg synes, jeg så nogen smide noget til skraldespanden. Sikke et held, der var noget. Nam, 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 nam. Bip, bip, bip. Værsgo, her er noget mad. Det flyver ud til mig.